Det velkendte billede af spejderen på trappetur og i lejr, og uafladeligt gørende gode gerninger, er en af verdens kendteste figurer. På trods af spejderbevægelsens popularitet, er de fleste menneskers viden om den overfladisk. Spejderbevægelsens principper giver mulighed for at påvirke unge menneskers udvikling. Og det er en mulighed, der ofte er blevet brugt, og ofte misbrugt, til at forme holdninger, som de beholder hele livet. I dag er spejderbevægelsen en kæmpe organisation, helliget fremme af et fællesskab mellem verdens ungdom. Hvert fjerde år samles tusinder af unge til verdens jamboree, hvor de i bogstaveligste forstand oplever mellemfolkelig forståelse. Her fejres mange års spejderhistorie og tradition, hvis oprindelse skyldes en skabende fantasi hos en enkelt usædvanlig mand. Distances to meet me. I'm very grateful to you for it. I'm so grateful that I haven't turned on the rain as usual. Han blev udnævnt til verdens spejderchef, og i mere end 30 år ledede han en hærskare af hengivne drenge og pigespejdere. I thank you very much indeed for coming. Best of luck to you. Good camping to you all. Han blev kendt som BP. Robert Stevenson, Smythe Baden-Powell, var en af sin tids mest indflydelsesrige mænd og blev forgudet af millioner som skaber af spejderbevægelsen. Well, I think it almost bordered on reverence. He was the founder, he was the figurehead, everybody had seen his picture. And I remember 1923 as a cub, we all lined up to meet him, and as he passed, we sort of got a glimpse of a wonderful person. His words were phased in words that somehow or other seemed to attract boys. I know he sure attracted me as a leader the first time I ever saw him, and your heart just went out to him. Hello, you boy in the corner there. You ought to be a Boy Scout. You're a fine-looking fella, and I know you would make a jolly good backwoodsman by the look of you. You're ugly enough anyway. And you girl there, no, I don't mean you. I mean the pretty one behind you. You ought to be a girl guide, you know. Oh, you are one. Oh, I beg your pardon. That's quite right. Now go on and tell all your pals to come and be girl guides like you. I'm very glad to see you there. Thank you all. Good luck to you. And I wish we may meet again. Thank you. Baden-Powell skabte spejderbevægelsen som et børnenes kongerige, hvor de kunne forberedes til den voksne verdens kvaler. Og samtidig give de voksne mulighed for at flygte lidt fra hverdagen. Spejderprogrammet skabtes af Baden-Powells enestående evne til at forstå unge menneskers behov. I think it was the slightly schizophrenic thing, the one side of him being the eternal child that never grew up. And the other, and he was very aware of it, being the adult, the experience of life. And the genius of the man was the fact that he could blend the two together and then feed it back to the young people again. Baden-Powell var et meget sammensat menneske. Den første halvdel af sit liv var han en pligttro britisk soldat, og alligevel skabte han en af verdens førende fredsbevægelser. Han betragtede livet som et stort spil, og han spillede det mesterligt for at opfylde sine stærke ambitioner. Ambitioner, der var indpodet i ham fra den tidligste barndom. Hans mor var en sand viktoriansk kvinde og familiens overhoved, besluttet på, at hendes børn skulle overgå alle andre. Da BP var 19, ville han være skuespiller eller missionær, men hans mor forhindrede det. Hun insisterede på, at han skulle søge ind i kavaleriet. Han indstillede sig til optagelsesprøven og blev den næstbedste ud af 700 ansøgere. I 1876 sluttede han sig til sit regiment ved et af det britiske imperiums grænseområder. Baden-Powell trivedes i militærlivet. Han tilbragte de fleste af sine ungdomsår i Indien og Afrika, og var med til at fastholde Storbritannien som den ledende kolonimagt. Han var en ambitiøs og talentfuld ung officer, som klogt tilrettelagde sin karriere og svang sig op gennem det britiske kavaleris rækker. BP påkaldte sig ofte opmærksomhed som en førende skuespiller ved regimentsoperetter. Men socialt set forblev han ensom.
Det var Baden Powells ønske at leve ensomt og selv opsøge spændende oplevelser. I midten af 1890'erne havde han skaffet sig et strålende ry som kavalerispejder. Spejdningen og de udfordringer og farer, som det indebar, gav ham mulighed for at komme væk fra det stramme militærliv. Baden Powell, der aldrig lod en chance gå fra sig, samlede sine erfaringer om spejdning i en håndbog for soldater. For at være sikker på, at hans talent blev kendt og værdsat, sendte han signerede eksemplarer til alle de vigtigste højere britiske officerer. Som 40-årig var han oberst af linjen, selve indbegrebet af det britiske imperium. It's greatly to his credit that he is an Englishman. That he is an Englishman. Da det 19. århundrede gik på held, var England den rigeste og stærkeste nation i verden. Britannien beherskede havene, og dets dronning, Victoria, regerede over en tredjedel af jordens befolkning. Briterne var overbeviste om, at deres imperium ville bestå i 1000 år. Men i efteråret 1899 rystede den lille sydafrikanske republik Transvaal imperiets facade af uovervindelighed. Boerne var fast besluttede på at befri deres land fra briternes dominans. Da krigen begyndte, ventede briterne at kunne vinde i løbet af uger. Men de overdisciplinerede tropper kunne ikke stå sig mod boernes commando raids. Sydafrikakrigens første måneder var en katastrofe for briterne. Med undtagelse af en mærkelig begivenhed. Belejringen af Mafeking. Baden Powell og hans mænd gik i stilling i den lille by Mafeking. I løbet af få dage var garnisonen omringet af 9.000 boere. Men de satte ikke et omfattende angreb ind. Boernes strategi var at bombardere briterne og vente på, at de overgav sig. Belejringen af Mafeking var begyndt. Det var et udholdenhedsslag, som Baden Powell vendte til et spil om vildledning og bluff. For at narre boerne lod han sine mænd nedgrave af trapminefelter. Han skabte et indtryk af en stor styrke ved hele tiden at flytte sine soldater fra den ene forpost til den anden. For at aflaste sine trætte soldater blev byens drenge indrulleret i et kadetkorps som ordonanser og vagtposter. For at holde moralen oppe, organiserede han en række søndagskoncerter med sig selv som spejstalmeister. Briterne spillede music hall variety, mens boerne så til fra de omliggende højdedrag. Fra et militært synspunkt var belejringen betydningsløs. Men den havde til gengæld stor effekt på det engelske folk. De britiske formiddagsblade opdagede, at befolkningen trængte til en helt, og begyndte at bringe sensationsartikler om Baden Powells bedrifter i stærkt svulmende lyriske vendinger. Baden Powell blev set som et symbol på britisk heltemod. Uden at han vidste, det var BP blevet en national berømthed, og forsvaret af Mafeking et samlingsmærke for imperiet. Det blev en national besættelse og frelse byen. Frivillige strømmede ind i hæren. Men nede i Mafeking var der ikke meget at være opstemt over. Belejringen var blevet en triviel hverdag. Boerne mistede efterhånden interessen for byen, og de fleste af deres mænd blev sendt til vigtigere kamppladser. I foråret 1900 vendte krigen sig til briternes fordel. Dagligt ankom tusinder af soldater, og kapløbet om at redde Mafekings forsvarere var i sin slutfase. Endelig, efter 216 dages belejring, nåede en undsætningsstyrke frem til byen. Og da nyheden nåede London, Baden Powell blev det britiske imperiums helt. Hurrah, hurrah, let us laugh and sing. God bless Powell and the lads at
traffic king. Cheer, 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 let the joy bells ring. Shout, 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 relief at Maffey King. Say, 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 oh, what Britons do, who fight for dear old England and the red, white and blue. Som følge af hans enorme popularitet blev Baden-Powell udnævnt til generalmajor. Men ikke desto mindre havde hans indsats i Mafeking skaffet ham mistillid hos hans overordnede. De tog det fortrydeligt op, at han var blevet berømt, mens andre mænd døde på slagmarken, og fandt det tåbeligt, at han overhovedet var blevet fanget i byen. Få måneder efter belejringen blev Baden-Powell frataget sin kommando. Selvom hans berømmelse aldrig falmede i befolkningens øjne, fandt helten fra Mafeking sig selv henvist til at spille en stadig mere repræsentativ rolle. I 1903 blev Baden-Powell sendt tilbage til England for at overtage posten som generalinspektør for kavaleriet. Men det England, han vendte tilbage til, var ved at gå ind i en dyb desillusioneringsperiode. Boerkrigens militære fadæser efterlod mange briter med en frygt for, at imperiet stod over for sin undergang indefra. En af de populære teorier gik ud på, at roden til det nationale forfald var at finde i de britiske mænds drengealder. Ved århundredeskiftet var der adskillige grupper, der helligede sig karakteropbygning af drenge og unge mænd. Den næste generation af imperiebyggere. Den største var Boys Brigade, som ofte bad Baden-Powell overvære deres opvisninger. Brigaden var dannet for at bibringe drenge disciplin og sand kristen mandighed gennem militær eksercits og bibelstudier. Baden-Powell var imponeret over formålet ved brigaden, men ikke over den façon, idéerne blev praktiseret på. Baden-Powell mente, at et mere fantasifuldt program ville tiltrække flere drenge og nå langt videre i det karakteropbyggende. Helten fra Mafeking var i den usædvanlige situation, at han var i stand til at påvirke sin tids ungdom. Et populært drengeblad havde bragt en række artikler på grundlag af hans militære håndbog Aids to Scouting. Historierne beskrev hans oplevelser som spejder i det britiske imperiums grænseområder, og mange drenge efterlignede Baden-Powell i egne spejderleje. Det faldt Baden-Powell ind, at en organiseret form for spejdertræning ville komme drengene og imperiet til gode. Denne tanke kom til ham på et kritisk tidspunkt i hans liv. I 1907 var hans periode som generalinspektør for kavaleriet afsluttet. I en alder af 50 år stod generalløjtnant Baden-Powell over for at gå på pension og blive overflyttet til reserven. Han overvejede at blive skuespiller, at skrive eller blive kunstner. Uden at have nogen klar idé om, hvad fremtiden ville bringe ham, begyndte han at bearbejde Aids to Scouting til en håndbog med henblik på træning af drenge. Baden-Powell ønskede, at spejderøvelser skulle foregå på to niveauer, gennem praktik og leg. For drengene skulle det fremstå som en spændende leg. En leg, der skulle dække over det karakteropbyggende formål. I sit arbejde med at udforme den nye håndbog i godt samfundssind, satte han sig grundigt ind i samtidens børneopdragelsesteorier og lånte i stort omfang fra de eksisterende ungdomsbevægelsers programmer. Men han stolede dog mest på sine egne erfaringer om ungdommens adfærd. Baden-Powell var klar over, at drenge instinktivt søger sammen i grupper, hvor de ofte skaber deres egne hemmelige ceremonier og ritualer. Han vidste også, at der inden for gruppen naturligt ville fremstå en leder. Og BP følte, at man ved at øve indflydelse på lederne af den kommende generation, kunne påvirke Storbritanniens skæbne. Baden-Powells opfattelse af, hvad der ville appellere til drenge, var dybt rodfæstet i hans egen barndom. Som dreng gik han på Charterhouse, en af Englands fineste skoler. Han var medlem af den privilegerede elite, som var bestemt til at blive deres generationsledere. Men Baden-Powell brugte sin skoletid dårligt. Selvom man anså ham for at være en velbegavet dreng, faldt han ofte i søvn i timen. Han fandt, at undervisningen var et slavearbejde, og skolen et lukket fængsel. Men i en nærliggende skov, hvor eleverne ikke måtte færdes, fandt han efter skoletid en ideel tumleplads for sin livlige fantasi.
Når han var alene i skoven, levede han en vildmarkstilværelse og udspejtede sine lærere fra trætoppene. Hans egen erfaring om ungdommelig uafhængighed blev indbygget i spejderbevægelsen. I juli 1907 var han parat til at lade sit program afprøve. Han besluttede sig til at lede en forsøgslejr på et sted, hvor han havde haft en af sin barndoms eventyrlige oplevelser. Det hed sig, at øen Brownsea havde været et skjulested for smuglere og pirater. Som dreng havde BP sejlet rundt om øen med sine brødre og ofte sneget sig i land for at lede efter nedgravede skatte. Øen ville være et ideelt sted for de første drengespejderes bedrifter. There were 10 boys from the working class, like from the boys' brigade, and there was 10 come from the colleges. You see, there was Lord Rodney's 3 sons, there was 2 Evans Loans, there was 2 Humphrey Nobles. You see, they were college boys. We all mixed together well. Well, I think it was a very happy time. We were just 13, 14 years old, began to look around much more and notice other people, and not really lived anything like such a closed life as we did. It was a very narrow life. But for scouting, meeting other people, learning things, really opened the world to us. BP samlede drengene sammen og opdelte dem i 4 patruljer. Han ønskede, at spejderbevægelsen skulle appellere til alle drenge og skabe en bedre balance i Englands lagdelte sociale system. Han trænede drengene i lejrliv, livredning og patriotisme gennem historier og lege. Men højdepunktet var patruljernes bivouak, hvor de var helt overladt til sig selv. Om aftenen skulle drengene selv lave deres eget brød. Mel og vand blev æltet i en frakke. And when we got about 100 yards off of the castle along the sand, we pitched there for to do this. And we got down, I got down on the sand with this coat and this flour and was mixing it up. And you know, there was millions of little sand hoppers jumping into it. So you know, I kept on mixing them in and rolled them up, made them and cooked them. They ate it, but I didn't eat none of it because I see all these little things jumping in it. I couldn't fancy that, could you? It's terrible, wasn't it? Drengene blev fanget af spejderøvelserne, og de meldte sig alle med stor entusiasme til BP's nye leg. Men det var BP's enestående måde at være sammen med dem, som imponerede drengene mest. He never put us in a position where we felt awkward or silly. He was always there to help. He was at the back of you. And this is where he brought the best out of really all the boys, I'm quite sure. Well, he never tried to ride the high horse over us or nothing. Never, there was no bullying or nothing. No restrictions put on us at all. He absolutely put us on our armor, and that was it. Efter Brownsea-lejren var Baden Powell parat til at præsentere sit program for offentligheden. Han slog en handel af med en af Englands største bogforlæggere, Cyril Arthur Pearson, for at få udgivet sin bog. BP kunne få søsat spejderbevægelsen, og Pearson kunne udvide sit kæmpe forlag. I februar 1908 gik Scouting for Boys i trykken. Bogen udkom som en serie hæfter, og drengene købte dem, så snart de lå hos boghandlerne. De læste om et nyt børnenes rige og om lejrliv og eventyr under stjernerne. BP henvendte sig direkte til drengene i et sprog, de kunne forstå. I bogen fortalte han omhyggeligt og detaljeret, hvad det ville sige at være spejder. Øvelserne blev præsenteret som en fantasifuld leg, alle drenge kunne deltage i. BP opfordrede drengene til at melde sig til spejdernes broderskab, at aflægge ed og leve efter dets love. Han gav dem deres eget motto, vær beredt. Over hele England blev bukser klippet over til shorts, og kosteskafter blev til spejderstave. Spejdergalskaben spredte sig helt ukontrollabelt. Træer blev fældet i byernes parker, og landskabet oversået med lejrbål. Nogle drenge dannede deres egne patruljer og gennemstrejfede landet i deres søgen efter at gøre en god gerning. Før Scouting for Boys blev udgivet, ledte de efter helte at kunne se op til. Nu kunne de selv blive helte.
brought something quite fresh to us as small boys. Scouting was a game and an adventure, and the idea of spending much more time in the open to go to camping, lighting fires, cooking your own meals, it was really something new. Baden Powells omhyggeligt udformede program Byg bedre briter spredte sig med utrolig fart. I løbet af nogle måneder var over 100.000 unge indregistreret som spejdere. I efteråret 1909 var spejderne anerkendt som en vigtig folkelig og social bevægelse. BP bestemte sig til at præsentere spejderbevægelsen ved et stævne ved Crystal Palace i London. Imellem de 10.000 spejdere, der var forsamlet den dag, var der en lille, men i øjenfaldende gruppe. Suddenly we saw a figure coming towards us, and of course we knew at once that it was Baden Powell. So we scrambled down the bank, and we made a line, and he came up and said to the patrol leader, "And what the dickens do you think you are doing here?" And the patrol leader said, "We want to be Girl Scouts." And he replied almost instantly, "Oh no, it's only for the boys." Well, then we broke our line, and we gathered round him, and we said, "Oh, please, please, something for the girls." BP havde slet ikke planlagt noget for pigerne. Han frygtede, at hvis han optog piger i spejderbevægelsen, ville mange drenge holde sig væk. På den anden side mente han, at kvinder spillede en vigtig rolle, som effektive, gode og opmuntrende husmødre. Så han dannede en særlig bevægelse for dem. BP overlod opgaven med at lede pigespejderne til sin søster, en 50-årig gammel jomfru, der kun vidste meget lidt om verden uden for sin mors dagligstue. Agnes Baden Powell udformede pigespejderne efter det viktorianske kvindeideal, og hun gav sin håndbog titlen "Hvad piger kan gøre for at hjælpe med til imperiets opbygning". Kvindens frigørelse var meget langt væk. I spejderbevægelsens tidlige dage stod Baden Powell over for visse problemer. Han blev konstant kritiseret for indpodet militarisme i spejderbevægelsen. I Scouting for Boys opfordrede han drengene til at lære at skyde og altid adlyde ordre. Spejderne skulle også være beredte til at give deres liv for fædrelandet. Som så mange andre briter så han Tyskland som en kommende trussel. Denne frygt var en af grundene til, at han startede spejderbevægelsen. Men Baden Powell fastholdt, at ideen var at opbygge karakterer, ikke skabe soldater. Men mange spejderledere spillede generaler og udstyrede sig med sabler og pistoler. Baden Powell forsøgte at frigøre sig fra denne forvildelse ved at oprette lokalkomiteer, der skulle kontrollere lederne og aktiviteterne. For hans kritikere fremstod spejderstavene dog stadigvæk som substitut for rifler, og Baden Powell var og blev general. Det var ikke let at mane mistanken om militarisme i spejderbevægelsen i jorden. Men måske var det allerstørste problem latterliggørelsen af drengene. Spejderne opdagede hurtigt, at de, som åbent viser deres sindelag, også er åbne over for angreb. BP håbede, at spejderbevægelsen ville gå på tværs af klasseskellene. Men det var ikke alle drenge, der ville gå i korte bukser og gøre gode gerninger. Spejderprincipperne passede bedst til middelklassens ungdom.